alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg ved godt, det er et stykke tid siden, at jeg har været på min YouTube-kanal. Men det er fordi, jeg har ventet på en squishy-pakke. Og ja, jeg vil lige bare åbne den. Jeg har fået en mini Pet Super Pop Sheep. Og den er slow rising. Og den kommer i sådan en her pakke. Der står sådan, ja, der står lidt noget, man ikke kan gøre og sådan noget. Og den kommer fra Giggle Bread. Ja, jeg tænker, at jeg lige vil åbne den. Den er soft. Prøv lige at se, jeg trykker næsten ikke. Oh my god, den er virkelig soft. Altså, jeg vil gerne have haft en stor en, men jeg synes, den er sød lille. Prøv at se, den har ikke defects. Eller gør jeg på? Ja, husk at klikke på den lille klokke, som er under abonner. Og husk at like, hvis du kunne lide den her video. Hej hej!